Scape Technologies er et selskab, der arbejder med robotteknologi. Vi har fundet en løsning, hvor vi udstyrer robotter med øjne i form af sensorer, kameraer og gribere, sådan at robotten er i stand til at finde og opsamle ting, der ligger hulter til bulter i kasser og afleverer dem præcist ind i f.eks. en maskine. Og det er noget, der er nemt for mennesker, men er meget svært for robotter, så det er faktisk en løsning, der har været efterspurgt på markedet i mange år. Bin-picking er blevet kaldt den hellige gral. Specielt inden for bilindustrien har det været et af de sidste store områder, de ikke har kunnet automatisere. Og der er mange grunde til, at det ikke er lykkedes. Jeg tror, den helt store årsag er, at man har undervurderet kompleksiteten i det her domæne. Vi leverer gribere, vi leverer sensorerne, og så leverer vi softwaren til at styre det hele. Så faktisk er det en kombination af tre discipliner. Computer vision, robotstyring og ikke mindst griberproblematikken. De tre teknologier skal forenes i et system, og det er faktisk det, der gør det helt ufatteligt spændende at lave sådan et system. Man kan godt finde konkurrenter, der har en lille del af noget af det, vi også har, og som gør det godt i den lille del, men de har ikke hele pakken. De har ikke robustheden, de har ikke den konfigurerbarhed, vi har. De har ikke optimeret på, at der bliver regnet på tingene, mens robotten kører. Og de har ikke muligheden for at lave det her præcisionsaflevering. Markedsmæssigt så er der masser af muligheder, hvor du arbejder med metalemner, plastikemner osv. Det behøver ikke kun være bilindustrien. Det er bare der, at der har været et så oplagt behov, og der er så store krav til effektiviseringer og produktivitetsstigninger osv., at de har taget hul på det med det samme. Jeg har altid været fascineret af robotter. Det skal ikke være nogen hemmelighed. Det, at man kan bygge en robot, der kan gøre det samme som et menneske i sidste ende, er meget fascinerende. Men jeg er egentlig også fascineret af den tanke om, at man kan afløse de arbejdspladser, som er meget nedslidende, meget hårde, og hvor du har stor udskiftning af arbejdsstyrken, at man simpelthen kan afløse det med en robot, som vil kunne gøre det samme. Det synes jeg er meget fascinerende, og faktisk et stort fremskridt, at man kan slippe af med den slags arbejdspladser, som ikke er til gavn for nogen.